जाने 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 asmare berivare जाने जाने. Der var kunder i butikken onsdag den 16. maj, da syprojektet i tråd med verden åbnede døren til deres helt egen butik i Saxogade på Vesterbro. Da med de hæklede smykker og broderede puder rykkede fra værkstedslokalet og ud til kunderne, og det gør kvinderne stolte. Det har stor betydning for en selv, ikke? At de ting, man laver, at det bliver solgt, og det kan bruges. Og på den anden side, at man duer til noget, man laver noget, man er stolt af sig selv, fordi man laver noget, at der kan blive solgt videre. Men butikken kommer der også en ny indtjeningsmulighed for kvinderne. Jeg tror, der er stadigvæk et stykke til, at de kan leve 100% af det, men der er ikke langt til, at de får nogle ekstra penge om måneden for det, de laver her. Og det tror jeg betyder rigtig meget for alle dem, der er i projektet. Det er rart at vide, at man kan forsøge sig selv, altså tjene sine egne penge og forsøge sig selv. Det er det bedste. Så har man det godt med det. Projektet startede i Ishøj og siden i Rødovre. Men med den nye butik på Vesterbro får København nu også sin afdeling. Det er enormt vigtigt, at vi er der, hvor kvinderne bor. Og derfor så er alle afdelingerne rigtig vigtige. Så nu har vi jo så både den i Rødovre og Vesterbro ud over Ishøj. Så det gør bare, at vi kommer mere bredere ud til alle kvinderne. Og den udvikling følger kvinderne med stor spænding, for de er langt fra færdige med at drømme. Altså når vi sidder sammen og eller snakker sammen, vi synes det er dejligt, at vi har fået vores ressourcer ud, og de duer til noget, og det kan blive videre, eller gå videre til noget stort. Altså, det er det, vi tænker på, om kan det en dag blive noget til større.